Cat hoverboard. Hvordan unlocker man det? Se med i dag, hvor vi prøver at unlock det samt for glitchespillet til at spawne uendeligt mange diamanter. Husk samtidig med at abonnere på kanalen for flere videoer som denne. Vinterkollektionen er ude. Få købt en cookie hoodie eller krus, vinterhalsteklæde eller hue. Det samt meget andet kan du finde på tonskjold.dk/merch. Hey, velkommen tilbage, kudokudinder. Jeg håber, I er klar på endnu mere pizzablitter. Har de lavet... Nej, de har ikke lavet himlen om igen, vel? Det tror jeg ikke, de har. Men kudokudinder, velkommen tilbage. I dag kan I nok se på titlen for omnælen. Der skal vi have et nyt hoverboard. Forhåbentligvis. Det er nemlig sådan, at med den nye opdatering, der er kommet her for noget tid siden, med ny Aslol-verden og alt muligt, det er smukke, smukke Aslol Ocean, så er der også kommet nogle nye hoverboards. Nej, i hvert fald. Og en af de nye hoverboards, der er kommet, det er den her Cat hoverboard. Og er I ligesom mig fra før i dag, så ved I måske ikke, hvordan I sådan skaffer det her hoverboard. Men jeg har hørt lidt sådan nogle rygter omkring, hvordan man skaffer det, og jeg tænker, vi skal prøve at skaffe det i dag. Og jeg skal selvfølgelig ikke spille jeres tid, ikke også? Så lad os gå direkte til sagen. Det, man skal gøre, det er, at man skal gå til The Void, har jeg hørt. Og så er det noget med den her kat lige op. Kan I se den? The Void-katten lige derop. Ja, den skal man røre. Den skal man røre. Jeg ved dog ikke 100%, hvor man gør det endnu. Men jeg tænker, vi skal prøve at gøre et forsøg. Vi kunne starte med at gå et højt sted hen. Blandt andet denne her også. Den er sådan super, super høj. Fordi vi skal over en slags barriere, tror jeg. Jeg er ikke 100% sikker, ikke også? Eller kan vi lige komme op? Hvis vi nu har et hoverboard i equipped, som vi nu har her nu, ikke også? Kan man så hoppe direkte over? Er det super? Det er super. Okay, så jeg ved ikke, om man kan hoppe direkte over. Vi kunne selvfølgelig også prøve at gå herover eller derover. Det her ser dog en lille smule større ud. Okay, så hvad med her? Ser jeg ikke ud, som om man kan komme den her vej? Jeg faldt ud. Så jeg ved ikke, hvad der skete der, men vi er døde. Nej, vi er så tæt på, og alligevel så langt væk. Men prøv lige at se, kan man røre de her kasser? Er det en ting? Det er faktisk en ting. Men før det er, at vi dør og kommer sådan alt muligt mærkeligt sted ind, så lad os prøve at gå tilbage. Så der er en måde at komme ud på, har vi lige opdaget. Og det var herhenne ved sådan Aslottel-verden. Jeg ved ikke 100%, hvad jeg gjorde. Kan man komme ud? Det kan man. Okay, så hvis nu gør jeg den her. Ja. Det var noget af det her, jeg gjorde. Prøv at tjekke igen. Kommer ud på en eller anden. Det her. Okay, jeg kommer ud endnu en gang. Jeg har ingen anelse om, hvor man skal ind. Men vi er da tættere på. Kan jeg få lov til at lande på den her? Det kunne faktisk være super, super nice lige at lande på den her, ikke også? Så her står vi. Men det går ikke ned, Abel. Det håber jeg seriøst ikke, den gør. Men her står vi. Og pittet, vi skal efter, står deroppe. Ja, en lille smule vej derhen. Men nu hvor vi kommet på at lande på en af de der dem, så kan man komme ud nogle steder her. Fordi jeg tror, det vi skal, det er, at vi må sgu parkour på. Det kan være, at vi slammer på dem der. Kan vi komme ud her et eller andet sted? Lige her? Ja. Jeg tror, vi er ude. Vi er ikke ude. Vi er ikke ude. Hvad mener den, man? Og herfra? Nope. Ingenting. Vi må crack den her kode på en eller anden mærkelig måde, okay? Så hvis vi nu tager ned her over på den her ud. Nej, dem skal lidt flank. Okay, det bliver den. Hvor er jeg henne? Altså, det her, det er ret langt ud. Jeg ved ikke, om det er den rigtige måde at gøre det på, men jeg tror nemlig, det vi skal gøre, det er, at vi skal parkour. Fordi vi kan se, de her kasser, de bevæger sig, ikke også? Hvis nu parkour... Nope. Jeg giver simpelthen ikke op. Jeg er sure fra folk derude, at det her nogenlunde skulle være måden at gøre det på, ikke også? Jeg ved ikke, om man sådan kan komme der. Det kan måske være, at man skal komme den vej rundt om. Fordi det her, det kan være den korte rute. Det her, det er den lange rute. Er der en måde, man kan komme ud her? Det er der faktisk. Og så... Jeg synes bare ikke, man kan flyve det første lille stykke tid. Vent lige et øjeblik. Noget, jeg ikke har lagt mærke til før nu, ikke også? Lad os lige prøve at hoppe. Ja, eller ikke lagt mærke til. Noget, jeg glemt, det er, at gravity'en er jo sådan forskellig her i den normale verden. Det kan vi måske bruge til vores fordel, hvis vi på en eller anden måde kan komme ud her fra den her kasse her. Så jeg har prøvet nogle forsøg nu her. Og jeg skal lige vise jer, hvad jeg har opdaget indtil videre, ikke også? Man kan... Der er den her sådan trappe, er hen ved oceanområdet. Det man kan, ikke også, det er, at man nogenlunde her, der kan man flyve ud over. Og så kan man direkte... Så kan man direkte flyve herover. Og jeg ved ikke rigtig, hvad man skulle gøre på det der cube her. Men på en eller anden måde, så skal vi herfra og derop. Jeg har været alle mulige syrede steder indtil videre, ikke også? Skal jeg lige vise jer det? Har I nogensinde prøvet at falde i Void i The Void? Ja, der sker noget rimelig syret. Okay, jeg kan ikke huske, hvad der sker, hvis man er i den normale verden, men når man er i The Void og bare falder ned, f.eks. i midten herunder, ikke også? Så umiddelbart, så sker der det, at man kommer et nyt sted hen. Jeg ved ikke, om det er sådan normalt, det sker ikke også. Selvfølgelig så dør man og så videre, men så kommer man et nyt sted hen, og der står man. Vi kan se, vi står lige her, der er en platform, jeg har lige været her sådan før, så det er derfor, der er diamanter. Jeg kan ikke samle dem op, hvilket er mærkeligt. Nummer to ting, det er som om, jeg står længere nede end min pet. Og hvordan, det ved jeg ikke, okay, fordi prøv at se,
hoverboardet og går totalt ud, når man er her. Ved ikke, hvad det er for et sted. Synes, det er sygt mærkeligt. Det er som om, man sidder fast, når man er på hoverboardet. Men man kan bare gå rundt normalt. Jeg har ingen anelse om, hvad det her er for noget. Men man kan selvfølgelig sådan flyve ud af. Og så kan vi se, så bliver de her diamanter længere og længere højere op. Og grunden til det er, at platformen den væk. Det er sådan en meget lille platform, man står på. Og det sker ikke 100% rigtigt noget, når man flyver herud af. Jeg har prøvet sådan at flyve i alle mulige directions for at se, om der er en eller anden hemmelighed, ikke også? Jeg har ikke rigtig fundet noget nu. Det eneste, jeg har fundet, ikke også, det er død. Det er død og pinsel. Der sker nemlig det her, når det er, at man flyver langt nok ud. Jeg ved ikke rigtigt, så er man så stuck her igen. Men hvis lige prøver at gå tilbøjet igen, har jeg faktisk fundet ud af endnu mere, end jeg gjorde lige før. Fordi min plan, det var at ramme den gat lige derop. Men jeg har faktisk fundet lidt ud af, at det er en teori, som ikke rigtig virker. Det burde jeg måske researche op på, men tænker, jeg udforsker spillet lige så meget, som I gør, ikke også? Og jeg tror, i stedet for, så må vi finde det på en eller anden sådan mærkelig anden måde. Jeg ved dog, at man kan komme derop på katten, men der er ikke rigtig nogen grund til at gå derop. I hvert fald ikke lige nu. Men herinde i Ocean-verden, er der en måde at komme ud herfra? Det tror jeg faktisk, der er. Fordi hvis vi nu prøver at så bokke os ud igen endnu en gang. Okay, der er ikke samme gravity. Det havde jeg måske lige glemt, ikke også? Men vi skal ud herfra på en eller anden måde. Okay, hvis man spam-klikker, så kan man komme op. Oh boy, kom nu. Kom nu, jeg er så tæt på. Jeg ved ikke, om de har lavet, om der er et maksimum, hvor højt man kan komme op. Fordi jeg synes, jeg var sådan... Ja, jeg synes, jeg nåede herop til lige før. Og jeg synes ikke rigtigt, jeg kan komme højere. Det kan godt være, det er en forfærdelig lyd at høre på, men jeg kan ikke komme længere op end det her. Den gider ikke lade mig komme længere op. Så jeg tror lidt, de har lavet en øvre sådan mur en art. Fordi jeg kan ikke komme længere op. Lige meget, hvad jeg gør. Så det er ikke en måde at komme ud i verden på. Vi skal have fundet en måde at komme ud af den her verden på. Over her, op her, kan man... det tror jeg ikke, man kan. Jeg tror ikke, vi kommer op på taget der. Nej. Så hoverboardet fungerer umiddelbart sådan, at den tjekker efter, om der er noget under os, og så hejser den os lidt højere end det. Så teorien... jeg sidder fast. Teorien, så kan vi faktisk komme længere op. For eksempel her, så kan I se... Hører I den lille lyd der? Den lille bufferlyd? Ja, det er hver gang, den sådan prøver at komme op af. Jeg ved, en måde, hvor man kan bokse ud på, det er ved at stille sig, hvor for eksempel et objekt dropper, og så håber objektet falder ned i hovedet på en. Det er umiddelbart en måde at komme ud på, i hvert fald i nogle af de tidligere verdener, som mener, at sådan har bokket ud på et eller andet tidspunkt. Eller var det ved at hoppe ind i dem? Det kan godt være, at... Ja, det var sådan her. Det var ved at hoppe oven på dem, bruge hoverboard, og så blive skubbet væk. Men lige et øjeblik. Hvorfor kan jeg ikke samle coins op? Er det en setting? Nej. Hallo? Hvorfor samler den ikke coins op? Tror I, da vi var faldet ud i Void, at den gjorde, så at vi ikke kunne samle coins op mere? Lad os lige prøve at sætte en video ind. Så vi er tilbage i verden, så lad os prøve at tage et kig på det. Lige nu, så kan vi samle coins op som normalt. Super, super nice. Så hvis vi lige går i The Void. Ja, prøv at komme herud. Vi skal nemlig få os selv dræbt. Jeg tror, det er hele det der pointen, så begynder spillet... så begynder spillet at glitche. Så prøver at hoppe herned. Bare lad os dø, fordi det burde gøre, så vi ikke kan samle coins op mere. Jeg ved ikke, hvorfor. Pet Simulator kan åbenbart bare ikke lige, man dør, okay? Og hvis nu er sådan lidt døde, så kan vi gå til Aslol Cave. Men jeg kan høre, at vi samler coins. Kan I også høre det? Nej, kan vi få det her lukket? Det kan vi ikke engang reset vores karakter. Lad os prøve endnu en gang at prøve at smutte over i The Void. For selvdræbt. Og jeg tror, det vi skal gøre nu, det er, at vi skal vente på, at vi er spawnet igen. Fordi den kan åbenbart ikke lide det, når man stadig er død, og vi er i en ny region. Jeg tror, det er det, de kalder det, ikke også? Regioner, zoner, hvad nu kalder det. Når man er i en ny zone, ny world, så den kan ikke lide det, hvis man ikke er spawnet, okay? Så venter her på, at vi spawner. Stille og roligt venter. Jeg ser ret syre ud hernede fra. Og nu smutter vi Ocean, så burde den... Ja, nu er vi Ocean. Og så burde vi ikke kunne samle ting igen. Det kan vi! Okay. Jeg ved godt, hvad mangler at gøre. Så hvis vi skal replikere, tror jeg, det er det, man kalder det, det vi gjorde før. Så døde vi jo, men vi døde med en gang. Vi døde også, mens vi var ved den kast der. Så her burde vi despawn. Lige om lidt. Ja. Og hvis nu bare... What, man? Jeg kunne ikke bruge hoverboard lige før. Og jeg så ved, at lad os prøve at hoppe ud over platformen. Lad os bare prøve at flyve derud af. Fordi det her, det var nøjagtigt det, jeg gjorde i det andet. Jeg ved ikke, hvor langt jeg skal flyve ud, ikke også? Vi flyver et godt stykke, så langt ud, vi kan komme. Jeg vil virkelig ønske, at det var herude et eller andet sted, hvor det var, at der var en secret. Men ja, jeg synes ikke rigtigt, jeg kan finde. Og nu burde vi være landet igen. Kan vi samle ting op? Fordi jeg kan virkelig ikke sådan genskabe det, der skete før. Nu er det sket igen. Så vi har fundet en slags glitch, vi sådan kan replika hele tiden. Jeg så gør det igen og igen, så vi overhovedet ikke så... vi kan få spillet til at lagge virkelig meget. Vi skal få spillet til at lagge ekstremt meget. Kan vide, om de her blobs her, de er her, når vi sådan går i andre verdener. Jeg har lige sådan prøvet at smadre de her sådan dårlige ting, hvis man kalder det, fordi de er meget, meget hurtige at smadre. Prøv lige at se. Alle blobsene ligger bare på jorden, mand. Det eneste, vi sådan set kan tage imod, har lagt mærke til, de der sådan 6
ikke. Ja, blandt andet dem der. Dem kan vi tage imod. Alt andet kan vi ikke tage imod. Jeg kan godt mærke, at når jeg drejer kameraet, så begynder jeg ligesom at miste FPS. Men det er langt fra slemt nok endnu. Åh, det begynder at lægge forfærdeligt nogle gange, man. Triple damage. Prøv lige at se, man. Vent, min. Det er en hel skov, jo. Eller en hel mark. Af forskellige coins og så videre. Oh boy, jeg tror også, man kan bemærke det, når jeg går rundt, ikke? Og så lægger videoen og så videre. Så lad os prøve at gå væk herfra, og så komme tilbage igen. Vi skal lige tjekke, om alle de der coins, de forsvinder, eller om de bliver. Åh, de forsvinder. Men det betyder jo lidt, at vi kan stå her i The Void og lave de der diamanter hele tiden, og vi kan ikke samle dem op. Og så kan vi fylde hele The Void med diamanter. Kommer jeg til at gøre det? Måske. Det her, det er alle de glittering pets, jeg har. Jeg har måske en mere, hvis jeg er heldig, men 19 ud af 20. Og noget, jeg lå mærke til, det var, at de her 4 exclusives, jeg har, de er alle sammen glittering på. Det synes jeg er ret cool. Jeg ved ikke, om de havde det ved standard. Det havde de sikkert, ikke også? Men vi skal have en mere med glittering. Jeg må have det et eller andet sted i inventoryen. Er der ikke en bank her i The Void? Det er der faktisk. Oh boy. Fordi så må vi lige låne en af mine egen glittering pits. Hvis jeg ikke har nogen, så tager vi selvfølgelig en af Munks, ikke også? Fordi det er jo så typisk. Og så Munk har ikke leveret nogen nye pits. Det er også helt fint. Så redraw den her. Den er nemlig glittering. Og så lad... Nej, det kom jeg bare ikke til, man. Jeg kom til at equip alle petsene. Jeg skulle lige til at sige, så lad operation glittering start. Men nope, jeg skal til at equip alle igen. Så skal hele det bøjet fyldes med diamanter. Jeg ved ikke, om det er det, man skal for at få det her super awesome kattepettiger. Men så vi kan lige så godt gøre det. Vi kan lige så godt gøre det, men det kommer til at se så vanvittigt vildt ud. Hele det bøjet er fyldt med diamanter. Eller du er i hvert fald planen. Og jeg prøvede meget hærdigt på at fylde hele det bøjet. Prøv lige at se det. Men der er åbenbart et limit på, hvor mange diamanter man kan smide i det bøjet, ikke også? Fordi hvis vi kigger herover, ja, på det område, vi startede ud med, så er der diamanter, der begyndte at forsvinde. De var også forsvundet lige her før, men så stiller jeg mig i noget tid, ikke også? Men det er det umiddelbart maksimum, i hvert fald når det kommer til tid. Fordi jeg tror, de despawner efter noget tid. Det er det maksimum, hvor lang tid man kan bruge på at smide diamanter. Vi har fyldt det bøjet med diamanter. Endnu en opgave, jeg ikke troede, jeg skulle løse nogensinde, er gjort i Pet Simulator X. Men der er faktisk noget glemt i forrige episode. Hvis vi lige prøver at smutte til... er det Tech? Dark Tech, tror jeg, den hedder? Ja, Dark Tech. Hvis vi går her i maskinen, så er der faktisk en masse Dark Matter Pets her, jeg har glemt alt om. Og det værste er, at jeg har brugt alt for mange af de der hislottles noget. Creep all på at få de her Dark Matter Pets. Så glittering, magnet glittering, okay, så det er skraldpets. Vi har fået skraldpets. Woo! Men det var simpelthen alt, jeg havde planlagt for dagens episode. Vi fik ikke unlocket de her cat hoverboards, som er super, super gerne være unlocket. Og faktisk troede, jeg havde selve fremgangsmåden til at unlock det på, men det havde jeg åbenbart ikke. Det kan ske. Men hvis I går ned i kommentarfeltet, så kan I derude skrive, hvis I ved, hvordan man unlocker det her cat hoverboard. Lige nu, så er der vist kun én eller et par stykker, der har hoverboardet. Ikke 100% sikker i hvert fald. Men det sidste, jeg har hørt, det er, at der er en, der skulle have hoverboardet. Hvis I ved andet, skriv ned i kommentarfeltet. Kunne lige dagens episode, hvor vi glitchede pæt til lidt og sådan rimelig meget. Så smid videoen et like, samtidig med husk at abonnere på kanalen for fremtidig indhold. Og så vil jeg sige, at mit navn er Totskold. Det har været en stor fornøjelse. Og ses næste gang. Bye!